Yes, god mandag aften. Jeg har været lige igen. Jeg faldt en pose flasker nede i min kælder, som jeg har haft med hjemme en gang. Det flasker op til mig egentlig, det virker, så der var 15 kroner mere. Tænk på, at de er cyklet til Lidl og købte det samme som i går. Chips og to poser, det der gode billige slik. Så det er så gjort. Så lad os spise noget, man spiser min sko også. Men der er så TV-avisen har startet et kvarter siden. Kan lige nå at vælge at sætte den, og så sætte den forfra. Lige noget, for det er varmt og fugtigt. Lige noget tøj. Det var varmt og dummer, for det er der altid her indtil november. Der er også noget, der er med til at gøre mig træt. Der er en ordentlig 30 grader varme døgnet rundt. Det gør mig søvnig og døsig. Der er også 25-30 grader hele tiden her. Og så natten her. Yes, jeg skal godt lide de bukser i her. Det er sådan nogle tykke sweater. Så nogle ekstra tykke joggebukser. Sådan der. Så er min shorts på igen. Lad os lave en skål og chips. Må lige jeg må uploade det efter ting og lige se lige kan slappe af. Og så tænker I lige med de sko, så jeg vil falde om. Min næste, min tast, der står i spænd her. Min næse løber altid, jeg skal også puste min næse. Men jeg spiste to poser slik i går, en i går aftes og en i nat her. Så lad os lige gemme den. Lad os spise tipsen. Okay, nu ser man, at vi når at se lidt til, hvad vi sådan